sidder her med Katrine. Katrine, hun er min makker, og jeg hedder Pia. Og vi har noget helt vildt vigtigt at dele med jer. Og det har vi, fordi vi har en drøm om at skabe et vaskeri, en socialøkonomisk virksomhed, som skulle være en øvebane for folk, som har et handicap. I vores vaskeri, så er de udviklingshæmmede. Fordi vi har sådan en motto, der hedder, det kan godt være, man ikke kan lave, hvis nu man tænker, jeg kan ikke kognitivt lave jeg kan ikke lave en kan kaffe. Mm-hmm. Men hvis man så finder en, der kan hælde bønnerne på, og man selv er den, der kan hælde vandet, så har man jo pludselig en kan kaffe. Ja. Så det er sådan set bare ud fra det der motto af, at hvis vi hjælper hinanden, så kan vi godt være der. Mm-hmm. Hvis vi ligesom kan få øje på hinandens ressourcer, men også sine egne. Mm-hmm. Og så tør man måske også bare kaste sig ud i noget, som er lidt større end lige at lave kaffe, hvis det lykkes. Mm. Ja. Det er det, vi gerne vil give dem mulighed for i vaskeriet. Fordi at i et vaskeri, der er så mange forskellige arbejdsopgaver. Du kan folde tøj, og du kan tage telefonen, og du kan køre ud med det, og du kan snakke med kunder. Og vores mål med vaskeriet er også, at det skal ikke være et sted, der er gemt væk, men det skal være en del af byen og bylivet. Så folk kan komme ind og møde dem, der arbejder der. Og de kan nemlig også komme ind og vaske, fordi at det er nemlig også et mødt vaskeri. Fordi det er jo helt, ligesom Katrine siger, helt vildt vigtigt, vi ikke bare laver sådan en lille enklave der. Man kan også få en lille kop kaffe. Og det bliver det hyggeligste vaskeri. God stemning. God stemning. Godt at høre. Sammen med os. Ja. Jeg magter simpelthen ikke at vaske flere flyverdragter. Jeg kan ikke holde ud at jeg får hente i børnehaven før jeg har en flyverdragt hver aften. Jeg ringer til det der vaskeri. De kommer og henter den. Eller jeg vil gerne have vasket min dyne. Eller jeg er faktisk slet ikke særlig interesseret i at vaske. Det gider det ikke. Jeg vil hellere bruge min tid på noget andet. Så kommer vi og henter vasketøjet. Ja. Og hvis det så er, at man er ældre, og lige mangler en liter mælk, så kunne vi også hente den. Så kan vi også hente den. Ja. Eller gå en tur med hunden. Vaskeriet, det er klar til at gå fra start lige så snart, at vi har samlet penge ind. Ja. Og vi kan sagtens starte med en vaskemaskine. Vi ved godt, at vi kommer til at arbejde helt vildt meget. Ja, og det er vi klar på. Vi er klar på, at vi har et andet arbejde ved siden af, for at få det her til at køre rundt. Vi vil bare gerne have det her til at starte hurtigst muligt. Ja. Og det er det, vi har brug for hjælp til. Ja.